Hvordan fungerer immunforsvaret? Immunforsvaret er kroppens hær. Den bekæmper virus og bakterier og andre infektioner. Immunforsvaret består af to komponenter: det medfødte eller uspecifikke og det adaptive eller erhvervede. Det medfødte virker imod alt, som er fremmed for vores krop og skelner ikke imellem forskellige sygdomsfremkaldende organismer. Det består af en ydre, det passive og en indre, den aktive del. Den ydre del består af fysiske barrierer som hud, slimhinder og fimbrehår. Hvis en mikroorganisme alligevel trænger igennem det ydre system, går det indre system i gang. Det indre system består af blandt andet fagocytter, en udgave af hvide blodlegemer. Den vigtigste fagocyt er makrofagen, som nedbryder mikroorganismerne. Det indre udgør for eksempel også muligheden for at lave temperaturændringer, eksempelvis ved feber, som gør det svært for nogle bakterier at overleve. Det adaptive eller erhvervede immunforsvar er forskelligt fra person til person og afhænger af, hvilke organismer kroppen har mødt. Altså hvilke antigener immunforsvaret er blevet præsenteret for. Det består af lymfocytter, som er en type af kroppens hvide blodlegemer, samt af såkaldte antigenpræsenterende celler, som er celler, der kan aktivere lymfocytterne. De vigtigste lymfocytter i immunforsvaret er B- og T-cellerne. Disse udgør den cellulære del af det adaptive immunforsvar, og antistofferne, som disse celler producerer, udgør den humorale del af immunforsvaret. Antigener er en betegnelse for et område på en bakterie eller virus, som kan genkendes til vores immunsystem. Antigener er ikke gener, men kan være proteiner, lipider eller kulhydrater. Det område, der genkendes af antistoffet, er dog kun en lille del af det samlede antigen og benævnes fuoripitopen, og det er altså ikke hele molekylet, som genkendes. Alle antistoffer har en karakteristisk Y-formet struktur og består af to identiske korte eller lette kæder og to identiske lange eller tunge kæder. Hver af disse kæder består af en variabel del, som er den del, hvortil antigenerne bindes, og en konstant del, som bestemmer hvilken af de 5 antistofklasser, M, D, G, E eller A, som antistoffet tilhører. Hver af disse klasser findes i forskellige mængder i blodet, men har også forskellige funktioner og produceres på forskellige stadier af et immunrespons. For eksempel ses IgM som det første antistof, som svarer på fremmede antigener, mens IgG findes i de højeste koncentrationer i blodet. Antistofferne, også kaldet immunoglobuliner, som forkortes Ig, som binder til antigenernes epitoper, består af to par helt ens proteinkæder bundet sammen af svovlbroer. Den øverste del af antistoffets tunge og lette kæder kaldes FAB-delen, og det er her til den såkaldte paratop af antigenernes epitop bindes. Den nederste del af de tunge kæder kaldes FC-delen, og denne del binder til særlige FC-receptorer på nogle af immunforsvarets celler. Så fremt et antigen binder til flere antistoffer, som sidder i cellernes FC-receptorer, krydsbindes antistofferne, hvilket sender signaler ind i immunforsvarscellen og aktiverer denne til eventuelt at fagocytere antigenerne. T-cellerne eller T-lymfocytterne er inddelt i T-hjælpeceller, der aktiverer og koordinerer immunforsvaret, T-dræberceller, der dræber virusinficerede celler, T-huskeceller, der husker bestemte antigener. B-cellerne eller B-lymfocytterne er inddelt i B-lymfocytter, der omdannes til plasmaceller, der danner antistoffer efter stimulering, og B-huskelymfocytter, der husker bestemte antigener via bestemte antistoffer. Vores viden omkring antistoffer og antigener kan vi bruge i ELISA-testen, da vi må kunne konkludere, at hvis antistoffer binder sig til vores egne antigener i forsøget, må det betyde, at vi har antigener imod den pågældende virus eller bakterie, og dermed må vi have været i berøring med den før. I ELISA-forsøget kodes den første brønd med antigener. I næste step vaskes overskydende antigener væk. Herefter tilsættes det primære antistof, og det overskydende vaskes væk. Herefter tilsættes det sekundære antistof, som er bundet til et enzym, der sammen med substratet, der tilsættes til sidst, er i stand til at ændre væskens farve til blå. Det er altså kun, hvis antigener og antistoffer passer sammen, at væsken bliver blå.
Men hvordan kan immunforsvaret så hjælpes til at bekæmpe sygdommen? Jo, det kan det ved hjælp af vaccinationer, hvor en lille mængde antigener fra den sygdom, man ønsker at vaccinere imod, bliver injiceret i blodstrømmen. Immunforsvaret danner antistoffer imod antigenerne, og således vil immunforsvaret genkende og bekæmpe infektionen det øjeblik, den trænger ind i kroppen, før den når at brede sig og udvikle sig til en rigtig sygdom. Bum bum.